Og selv de gode, vi er jo de gode, vi er også indimellem nogle svin. Det er du også. Jeg var faktisk ret overrasket over, hvor lidt jeg kendte til det. Det er sådan et lille stykke glemt historie, føles det som. Jeg kan huske, at jeg går en tur med, med dig. Jeg lavede teater på Frederiksberg Allé, så gik vi en tur forbi det der monumentstatue, der står af en nonne med to børn på Frederiksberg Allé. Og min far fortæller mig, den her film skal jeg lave, du skal spille nonnen. Og det var faktisk sådan, jeg hørte om det nærmest første gang. Og så overrasket over, hvor få af mine venner og bekendte faktisk har kendt til den her historie. The target is the Gestapo headquarters of Copenhagen, the Shell House. Our aim is to destroy their archives and kill as many Huns as possible. Det er jo ikke blevet for, det er jo ikke blevet for tidet, det her, men det er bare noget, man ikke rigtig har talt så meget om i efterkrigstiden, fordi det var sådan en vanskelig historie. Hvordan kan man i tale sætte fortællingen om, at unge engelske Royal Air Force helte slår en masse børn og nonner ihjel. Altså det er jo for absurd, og absurde historier har man jo sådan naturligvis svært ved at fortælle i spillefilm. Therese, Gud er alle steder. Det kan det ikke være. Men det der sker. Hvor vi altid godt kan lide at få fortællinger om sorte cowboyhatte og hvide cowboyhatte. Den danske modstandshelt, han har modvind i håret og ser rank, og hvad enten han hedder Ture Lindhardt eller Jens Jørgen Spottak eller Paul Reichardt i gamle dage, så er det sådan en, det er helten. Og tyskeren, han har sorte støvler på og sort på og har et ar ned over øjet, ikke? Så er han ond. Og det er den der firkantede måde at se verden på. I den her fortælling er det svært at vide, hvem er de gode og hvem er de onde. Og hvorfor sker det, og hvorfor sker det ikke? Altså det viser, at virkeligheden er større end det, vi ligesom gerne vil have, at den er. Og måske taler det også ind i en tid, i hvert fald ifølge mit hjerte, oplever jeg, hvor vi er meget firkantede. Altså enten er du med, eller så er du ikke med. Hvis du ikke er med mig, så er du imod mig. Tingene er sort-hvide. Det er sådan, det er. Det er ikke sådan her. Altså, der er sådan en meget stærk puritansk polarisering, som ikke rummer særlig meget tilgivelse i dag. Og det er et lag, som jeg sådan har gået og opdaget hen ad vejen, mens jeg lavede filmen her færdig. Og det synes jeg egentlig ligger i filmen. Vi har for eksempel det grimmeste ord i det danske, et af de grimmeste ord på dansk, det er hippo-svin. Og det var hippoerne, det var jo Hilfspolizei, det er derfor, de hedder hippoer, de hjalp Gestapo. Og det var danske forrædere, og de var nogle svin, altså ingen tvivl om, at de var nogle svin. Men her har vi alligevel en hippo i den her film, spillet af Alex Høgh, som viser sig at være et menneske, fordi det er det jo også. Altså selv svinene er jo mennesker. Og selv de gode, vi er jo de gode, vi er også indimellem nogle svin, det er du også. Så det er bare sådan, sådan er verden også. Men det vigtige med den her film var at for første gang at lave en film med nogle aktører, der intet havde med krigen at gøre. Altså de her børn ved jo ikke engang, der er en krig. Altså de har en fornemmelse af, at der er noget, der hedder krig. Der er noget med mørklægningsgardiner, eller forældrene er måske sådan lidt mere trykket, og det er lidt mere fattigt end normalt. Ikke? Men ellers så ved de jo ikke, at der er en krig. Henry opdager det selvfølgelig, men før det vidste han jo heller ikke, at der var en krig. Så det der perspektiv, der hedder, lad os nu prøve at lave en film, der foregår under krigen, men hvor alle sådan set er ligeglade med, hvem er der, de onde og de gode. Come, it's not the target. Abort, abort, abort. What are the others doing?